derude, og velkommen tilbage fra ferie til os selv, kan man sige. I dag der skal vi lave en lille nem ret. Yes, vi skal lave kylling med pesto, svøbt i bacon, som er en utrolig lækker ret, og den er nem og hurtig at lave. Så lad os komme i gang. Rasmus, lad os tage den. Vi skal lave noget. Det var godt. Vi finder sgu stadig. Det er sindssygt, hva'? Mad med Madsen. Mad med Madsen. Så er det vigtigt at svinge. I dagens ret skal vi egentlig ikke bruge særlig mange ting. Først der har vi vores hjemmelavede pasta her. Så har vi noget kylling, noget pesto, noget bacon, og så til sidst salt og peber. Vi har startet med at tage vores kyllingefiléer og skære dem op i nogle lidt mindre strimler. I sådan cirka en tredjedel eller fjerdedel størrelse af den kyllingefilé vi havde. Og så har vi krydret dem med noget salt og peber, så det lige kan ligge og trække lidt ind i kødet. Det der så skal ske nu, det er at vi tager vores kyllingestrimmel her og tilføjer noget af vores pesto. Så fordeler vi bare det på, på kyllingestrimmelen her, bare på den ene side. Og så tager vi et stykke bacon og vikler rundt om. Og det er sådan set bare det. Når vi så har viklet vores kylling ind i både pesto og bacon, så lægger vi dem over i et ildfast fad eller på en brædepande, og så smider vi dem i ovnen. Så mens kyllingen lige får de sidste par minutter i ovnen, så er det tid til at vi koger vores spaghetti. Og vi har valgt at lave vores egen igen, og hvis I vil se hvordan man gør det, så er der lige et link nede i beskrivelsen til en video vi tidligere har lavet, hvor vi lige viser hvordan man gør det. Det er faktisk super nemt. Det skal lige koge et par minutter selvfølgelig, så de er gode. Hvis man har lidt pesto til overs fra tidligere fra kyllingen der, så kan man med fordel lige når man er i vand fra spaghettien her, så lige vende pestoen ned i spaghettien for at give det lidt ekstra smag. Så koger det for at se hvad. Lige med meget sidder her. Fantastisk nem ret i dag, og oven i købet, så smager den jo himmelsk. Det er rigtigt. Vi kan også lige sige nu, at vi har valgt at bruge den her grønne pesto, men den kan man selv ligesom skifte ud og variere. Så hvis man gerne vil have chili pesto i stedet for, så kan det også sagt benyttes. Ja, vi vil lige sige tak fordi I endnu en gang ser med. Hvis I kan lide videoen eller vores andre videoer, så må I gerne smide os et like og abonnere på vores kanal.